Design thinking, det er, at man løser opgaven bedst muligt på kortest mulig tid sammen. Jeg hedder Tina Serup, og jeg er arkitekt ved arkitektfirmaet Domo. Den smarte løsning er jo tit den, der ikke kommer først. Vi er jo nødt til at søge hinandens faglighed. Men med design thinking, så har vi jo så muligheden for at lægge alle kort på bordet med det samme. Og det er smart. Designtænkning for mig er vores DNA. Det er det, vi bruger hver eneste dag, og kunne verificere det over for vores kunder, hvor vi er henne i processen. Det er alfa og omega, sådan at vi får en god dialog. Jeg vil anbefale varmt at gå ind i designtænkning, fordi at det at få det hele med på én gang og få det samme sprog, det er vildt vigtigt i forhold til at levere den bedste løsning over for kunden.